Neutralisation, hvor man tager noget base og blander med noget syre, og så gælder det om at få en pH-værdi på 7, som bliver neutralt. Du starter med at hælde noget syre i. Ja, så er den langt nede, fordi det er surt. Og man så hælder hele. Så blander vi det lige lidt så. Vi skal have noget syre i. Nej. Jo. Så. Nej. Jeg kan lige bare trykke. En dråbe. Den. Vi tager 2. Der sker ingenting. Det er sådan en kasse. Sådan. Jeg siger en dråbe, mand. Jamen, skal vi ikke tage den første video der? Det var det ikke sådan. Godt af det mindste på 7. Nu venter du lige lidt, kom. Skal jeg så bare slette alle de her? 10.000 år senere. Jeg gider ikke mere.